Der er yderligere MF'er, der er faldet dig i ryggen, så at sige, i dag. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg har ikke oplevet af, at der er nogen, der falder mig i ryggen. Altså, der er nogen, der siger, at det ikke har opbakning til dig længere. Jo. Men jeg kan godt se, at I har skrevet dramaturgien til det hele. Jeg vil bare sige, at på valgaften, der sagde jeg, det her valg er ikke godt nok. Det er mit ansvar, der har været meget virak om min person. Nu må vi finde ud af, hvordan kommer Venstre bedst. Hvilken plan har du for i aften i forhold til ligesom at overbevise hele hovedbestyrelsen om, at du er den rette? Det er sjovt, ikke engang vil lade mig svare på spørgsmålet, før jeg stiller nyt. Altså, hvordan vi i Venstre kommer bedst videre. Og det er jo indkaldt til en debat om, at jeg skal da lige love for, at den har været der. Og der er der også mange andre end Venstres medlemmer, der har fulgt med, kan jeg se, levende. Det sidste er jeg lidt smule bekymret for, og det er sådan set også derfor, jeg synes, det er vigtigt, at vi nu får møde med os selv. Fordi altså, Venstres fremtidige kurs er jo ikke en, der skal fremlægges i dialog med journalister. Er du ved at have fået nok af dansk politik og medier? Det er to forskellige spørgsmål. Jeg elsker dansk politik.